Ja, der er nogen, der bliver ved med at stå i den. Det skete før over i højre side i hvert fald. Det er det, hvad med at undervurdere, hvor ondt de gør. I kan selv gøre en masse lige så meget som andre kan for det. Special. Ham lidt. Så lige sørg for at passe på jer selv nu, ikke også? Så får jeres pet væk herovre. Den nu. Det står lige der. Prøv at komme ud. Jeg husker lige, at jeg ser på overlevelse. Kald eventuelt på stampeding, så gemmer jeg. Okay, jeg bliver ikke spillet. Fuck it. Jamen. Det er jo Scooby. Kom nu. Ja. Men lige hele tiden kigge på jeres egen debuff. Og lad være med at satse så meget der, men lige bare komme videre. Det er åndssvagt at satse nu. Yes. Ja, Kaster skal sgu nok. Kaster skal skifte til target til venstre for os. Jeg har buffet lige Kings. Hvis der er et target, der lige ved at dø, og I er i tvivl om I kan nå det med lige, så bare løb videre. Kaster, vi skifter nu. Skift. Lad være med at blive ved med at stå skud på den. Så klar til at løbe også. Det sparer. Så skal man bare peber. Kom. Nice. Der er MD's også. Altså, I er kommet med de der stråler der. Jeg har buffet. Så er det klar til Tooms. Så I får det, ikke også? Tooms eller Tooms? Lige hold Scooby. Kom så. Det ser skide godt ud. Lige den samme damage i Tooms som før. Ingen fire misses. Det sucks. Hold Scooby, kom så. Det ser der er en, der skal være klar, hvis Scooby lige pludselig krasser af. Lightning Storm om 4. Og det er så her, vi skal bruge alt. Hvis der er nogen, der har raid cooldowns og sådan noget, så kør dem. Ikke også? Når vi kommer ud, når vi spreder os. Bare tag ryk på plads. Og det mener jeg alle raid cooldowns den her gang. Når vi spreder os. Pets er væk. Pets væk, og ja. Pas på Mili, der er den her beam. I ryk lidt sling. Tak. Super. Heal jer selv. Kom nu, Hellstone. Jeg tranker. Hiv Mannix hurtigt. Galala ham. Super. Så lige være klar, hvis Scooby han ryger i svingen. Og lige bruge en pot igen, kom. Og kør en heroism for Mannix. Jeg er klar til Tooms. Jeg kører hero. Vi har stråler.
Zooms er vigtigt nu, hvis I får det, ikke også? Så er ikke noget med at stå så langt væk, I ikke kan heales. Ind med dem, kom hurtigt. Og de skal ned. Ja, de skal ned rigtig hurtigt. Kom så, smad dem, ikke også? Alt væk her. Hurtigere. Og så lige fokus på Scooby nu. Det er vigtigt, ikke også? Og det er frostfase. Ud fra midten. Så man ligesom tager Så det sammen. ingen chancer nu, vel? Ingen chancer. Og det spil skal sidde der nu på Melise, please. Bare over. Fokuser på at overleve. Ja, det eneste vi skal, det er at overleve. Så kan vi rive bossen uden problem. Kom væk med den debuff, Melise. Lige hive Saga. Hurtigt. Eller Saga. Hvor skal du? Husk igen en til. Og lige brug shields på jer selv og sådan noget, hvis der er i low, ikke også? Milis, hvis I ikke på det spil, så bare gå ud og opfri. Ja, hellere det, end at hive 5 med i købet. Der er en Mili, der har den. Du er klar til at skifte, nu har range. Kaster, skift, venstre. Saxi er stadigvæk købmodstand. Det her target her, ikke også? Det kører vi helt ned. Det her target. Du må godt køre hende, Saxi. Film, please. Bede om spark, hvis der er for meget. Nu. Nej, Frapser, du snegl. Videre med det. Frapser, du. Og så kaster sådan den her, og så skal hun nukes. Kom så, Anders. Og så skal Scooby holdes. Kom så. Lige hive Troxus, der burde være en rest tilbage. hvorfor det er altid sidste try? Seriøst, Ja, Kæft for det er nice, det her, mand. Godt rigtig arbejde. flot. Penis. Kan alle tries ikke bare være det sidste? Ja, yeah, sådan, mand! Ja, mand! LOL, tro! Altså, det ser jo rigtig godt ud, når vi hiver os selv i klunkerne, ikke også? Så ser det jo rigtig flot ud. Så lad os lige blive ved med det.